Der er mange, der har spurgt mig, Jan, hvordan holder du dig skarp og i form til, når du skal optræde med dit show Gintberg Redder Verden i Frederikshavn? Og det skal jeg sige, det gør jeg med Guldharls dejlige romkugler. Fordi de holder mig skarp, og Guldharl er en rigtig Frederikshavner. Han ville have været stolt af at vide, at jeg spiste Guldharls romkugler. Det er det, jeg skal sige, ja. Det er ikke Guldharl. Hvis kugler er det så?